Hej, jeg hedder Åse. Jeg er gift med Kai. Jeg kan godt lide at være syg, så hver tirsdag så går jeg til Dr. Sørensen. Han har sådan nogle bløde fingre, sådan ligesom fløjl. Kais, det er sådan nogle helt ru ensilagefinger, sådan med revner i. Men Dr. Sørensens, de er bløde, ligesom sådan en angorkanin. Har jeg lavet en lille sang om. Den kommer her. Det snurrer i mit hoved, knurrer i min mave, af himmel og død, og mit krop er helt og lav. Har kold med ud tilpas, har også skidt, at spise som vi får, har ingen appetit. Hvor skam vi over det, hvor tomme mod det. Når skal gå til chiropraktor, han kan hjælpe dem med det. Han rykker, han brækker, så det knåser i ballet. For det hjælper mod kolik, penis, så koster bare 165. Det hjælper mod kolik, penis, så koster bare 165. Jamen jeg med det samme pris hver gang. Jeg sover mest og roligt, jeg tænker på som bøg. Jeg svæger i min hoved, og min hals, det kan blive rød. Det værker i min ben, har luft i min tarm. Det bunker i mit bryst, og det prikker i min arm. Hvor skamme gør vi det, hvor tomme mod det. Skal spise noget helsekost, fiberfø og selen. Plantepiller, hvideklid, det er godt med din ben. For det hjælper mod kolik, penis, så koster bare 165. Det hjælper mod kolik, penis, så koster bare 165. Og det er billigt for sådan nogle bløde fingre.